I mange år led jeg af vejvrede. Det var ikke noget, jeg tænkte nærmere over. Jeg var bare irriteret på alle de andre idioter i trafikken. Jeg tænkte for eksempel tanker som, så se dog at få det baglys tændt, eller så træk dog for fanden ind til siden, eller så koncentrer dig om kørslen i stedet for at sidde der og smøre læbestift på. Jeg brugte faktisk rigtig mange tanker på at skille andre ud. Mange flere, end jeg var opmærksom på, før jeg begyndte at observere mine egne tanker. Mange tror ikke, at man kan ændre uhensigtsmæssige overbevisninger, som for eksempel vejvrede. Men overbevisninger er som udgangspunkt ikke noget, vi er født med. Det er noget, vi har fået indkodet på et eller andet tidspunkt i vores liv, og alt, hvad der er indkodet, kan også omkodes. Det er præcis, hvad bogen Positiv Hjernevask kan hjælpe dig med. Bogen giver dig en grundig gennemgang af underbevidsthedens styresystem, praktiske eksempler og lette øvelser. Den fås som fysisk bog, e-bog og lydbog. Du finder den hos din boghandler eller på nettet.